Fuck, Hannes! Hannes, sug i den. Sug, Hannes! Oj! Fuck. Ja, du er god. Virkelig fint, vi skal have det til en video. Kom der. Kom nu! Ej. Ej, kom on. Du er fødselsdagsbarn. Okay. Leon, do it. Leon, do it. Jeg tager det, du er ryge imens. Ej, det tror jeg, den er. Julian, ryge. Ja, okay. Den. Ej, hvor det stinker, mand. Fuck, den er god, mand. That's good. Jeg ved ikke, om jeg fik filmet Hannes på grund af, at... Ja, jeg har film. Høj, fik du det? Ja. Ja, Just, hvor synes jeg? Jeg skal lige... Jeg har fandme brug for noget Kingsway, før jeg skal have den der, mand. Nogen, der skal med dig? Lækker. Fuck, det ser godt ud. Der kommer. Jo. Yeah. Det er snart min tur. Nu gider jeg sgu da ikke filme.